Så skal vi lige lave dagens sidste video. Jeg lægger og ser den der Teen Wolf her. Yes, kan ikke se mig. Klokken er 8:15. Lige skal tænke mig at lave en video, der hedder Flad for den første. Kan vi lige gøre nu? Yes. Jeg ligger og ser den der Teen Wolf, der er 100 episoder. Så det kan vi få noget tid til at tænke på, lige at smøre det sidste franskbrød der. Yes, det er mig, der snakker. Når jeg vågner i morgen tidlig, så jeg skal lige klø mig i øjnene her. Det skal jeg ikke, når jeg vågner. Nej, jeg skal lige klø mig i øjnene her, så jeg vandt i mine øjne. Yes. Nej, når jeg vågner i morgen tidlig, så er det hele betalt. Bortset fra min Netflix. Men rent teknisk er jeg jo sådan set flad nu. Jeg havde 80 kroner tilbage på min bankkonto, brugt til husholdning. Men der var jeg nede at købe 6 kakaomælk og 2 kakao, saftevand. Det står her. Men der er jo nok lidt over 1.500 tilbage på min bankkonto til morgen, når det hele er trukket. Så jeg skal bruge 99 kroner til Netflix, så tror jeg lige overfører 60 kroner, eller hvad nu der er. Så der står 105 kroner, tror jeg lige, jeg skal ned og købe 6 mere. Og hvis der er over 60 kroner, så tror jeg, at jeg køber 12. Vi bruger simpelthen de sidste penge på kakaomælk. Men jeg betaler 2700 på min kaskredit. Morgen, det vil sige om en eller to dage, når det er bogført på en kasse, så kan jeg lige overføre 2.000 tilbage. Det kan jeg gøre, så heldigvis jeg har gemt 1.000 kroner fra den her måned, har jeg gemt. Så de vil stadig være der, men det er fordi jeg har to forskellige kasker. Den ene står 1.000, når du kommer og betaler morgen, så står der 2.000 på den ene og 2.000 på den anden. Står der måske 2100 eller 2200 på den ene, så hæver jeg det hele der, indtil der står 1 krone. Og så lader jeg de andre 1000 kroner være der. Sådan noget lignende der. Yes. Jeg kan nok ikke spise det hele her. Men jeg mangler så set at lige skaffe penge til min sejlklub. Der er lidt over 1000, men jeg kunne godt vente til min YouTube-penge kommer. Og jeg kunne også godt vente til november. Det vil jeg ikke gøre, fordi det kan være, at der kommer bare noget andet til november. Noget andet kommer bare noget andet noget, og ødelægger det hele. Så lad mig hellere få betalt så hurtigt som muligt, det jeg tænker mig at betale. Så fordi når de der YouTube-penge kommer til 25. oktober, så er det mine penge, så er det ikke noget, jeg skal bruge til sejlklub. Men jeg vil bare ligge og glo Netflix, så jeg engang kan sove. Der er jo rigtig varmt, min lejlighed er stadig, der er måske 4-25 grader stadig. Så jeg har problemer med at sove. Yes. Men er det fint nok, jeg får bare for betalt det der. Det er selvfølgelig, det er mega ærgerligt. Og det passer mig selvfølgelig super mega dårligt, da jeg skal til at betale 500 om måneden nu i over 3 år. Det svarer jo til, det svarer næsten til, at jeg har taget et nyt underlån på 20.000 kroner, skulle til at betale. Lidt over 500 om måneden på det 4 år. Det svarer sådan set til det. Men det er fint nok. Lad mig bare betale det. Det er en gammel boligsag. Det er noget bolig, jeg havde bare flyttet uden at betale husleje i stand til. Så.
rengøring, det har været meget mindre. Det har måske været under 10.000 kroner oprindeligt. Og det var vist 10 år siden, der var i fodretten, var det vist lidt over 11.000. Og så var det 16.000, da de rykkede her. Og så lige pludselig, da jeg underskrev frivilligt, fordi så var det så bare lige pludselig over 20. Så oprindeligt har det nok ikke været så mange penge. Det har måske kun været 7.000. 7.000 har den regning kun været. Dengang, men det er jo mange penge, hvis man er på kontanthjælp. Yes. Nej, for 10 år siden, da den sag var i fodretten sidst, vi har nok indgået betalt. Der var jeg også på førtidspension. Men det har nok været det her med alt det kaos, hvor jeg havde købt alle de ting, så havde jeg heller ikke nogen penge om måneden. Fordi jeg gik købt alle mulige ting, så jeg havde ikke nogen penge. Men der havde jeg jo ikke lånt dengang, så det var dumt. Jeg skulle selvfølgelig have en aftale dengang. Og få betalt det. Men dengang 10 år siden, der havde jeg nok bare opgivet. Jeg havde opgivet at betale alt det der. Og det gider jeg så ikke igen nu. Ikke på de der online lån. Alle mine gamle gælde, det har været igennem alt det der med advokat og fodret og rykker og sådan ting. Så det er meget sjældent, at jeg får en rykker. Det er helt gamle sager, der er 20-30 år gammel, så. Fordi de har været fodretten mange, mange år siden. Så. Yes, nu vil jeg spise det her. Og så vil jeg lukke mine patienter ned her. Så når jeg engang vågner i morgen, så er det betalt. Jeg lukker først min altagdør, når jeg sover. Der er simpelthen så varmt hele tiden her. Ja, der er 25 grader nu i min lejlighed. 25 grader nu. Og sådan bliver det bare ved med at være, selvom der er måske kun 10 grader udenfor. Så det er jo lidt tosset. Så jeg har det altså lidt svært. Jeg har lidt svært at sove om natten, fordi der altså er så varmt her. Jeg er svært at sove under min dyne, for jeg sover også tit nogle gange bare under mit tæppe. Det gider jeg ikke nu. Jeg skal ligge og sove næsten 1. oktober. Jeg skal til at sove under mit tæppe, fordi der er for varmt. Det er for latterligt. Yes. Der står 12-13.000 klar til min regning i morgen, men teknisk set er jeg jo flad nu. Men når jeg er fredag aften, så er jeg overført 2.000 til min kasse, fordi så kommer de i mandag og tirsdag. Så tror jeg lige, at jeg vil betale det der cyklus. Så. Nej, det der sejt, det er lidt over 2.000 om året. Det er ikke særlig mange penge nu med. Der er det selvfølgelig nu, når min økonomi er så presset, men jeg har ikke lyst til at droppe det. Yes, nu har vi lavet 10 minutter her, så nu vil jeg spise det her. Så vil jeg gå i seng igen, yes. Kan I så godt også, yes. Og godt.